Hvor kommer du fra? Albertslund. Hvad laver I derude? Slipper alle sammen, så de kan se, hvor fucking nasty det er at gå og voldtage kvinder på gaden. Hvad gør I så, når du har voldtaget dem? Prøver vi en stor fed nærgildt op i numsen på dem. Kan du forstå det, mand? Det er hvad vi Okay. gør. Er du hemmelig agent, siden du har huen på? Spiser du tit på McDonald's? Man må ikke spise på McDonald's. Alt for meget fedt. Nu går vi. Hvorfor har du huen på? Genkendt på gaden, og jeg skal voldtage dem. Hvad ved du, mand?